Anker en fødselsgave, kan man næsten sige, på 2-1 over Nordsjælland. Hvad siger du til det? Det var dejligt. Det var, hvad vi kunne håbe på. Jeg synes, vi spiller noget af det bedste, vi har spillet i den her sæson. Vi ved, at vi har haft problemer med Nordsjælland før. Resultatet i dag er lidt misvisende, synes jeg. Vi skulle have scoret mange flere. Og så lukker vi dem dumt ind i første eller i anden halvleg i starten. Og så synes jeg efter det igen, at vi viser klasse, mentalitet, god holdånd og kommer tilbage og vinder kampen. Var det den sikreste etmålsejr, du har været med til? Ja, hvis man kan kalde det sikkert. Jeg synes, vi havde godt styr på dem. Men som vi så ved deres reducering eller udligning, så er det ikke særlig mange ting, der skal til for, at de får scoret uheldigvis i dag. Og det kunne også ske efter vi kommer foran, men jeg synes, vi holder hovedet koldt og får lange angreb og får dem ud at løbe. Og det var lidt ærgerligt, at vi ikke fik lukket den til 3-1. Hvad betyder det at få sådan en sejr her? Ikke bare selvfølgelig de 3 point, de luner altid. Nu er der 3 points afstand til forfølgerne i tabellen også, men også måden, I vinder på ovenpå sidste søndag. Jo, men altså sidste søndag, det har vi lagt bag os. Det var en off day for alle sammen, og jeg synes, at vi viser, at vi er, hvor vi skal være, både med kampen i torsdag og også kampen i dag, at vi spiller uafgjort med det russiske mestre, eller måske kommende mestre, og i dag et godt hold i Nordsjælland. Vi ved, at hvis vi giver dem plads, så er de gode, men jeg synes, at vi formåede at lukke ned for deres individualister og samtidig spille rigtig, rigtig god fodbold. Skal du have mig at fejre fødselsdagen ekstra sødt i aften, eller hvad? Som du havde i går, selvfølgelig. Ja, hvis man kan sige det, så jeg tror, at jeg skulle ryge hjem på PlayStation. God kamp.